Magten lå hos embedsmænd, men nu skal vi svare sandt. Mette, hver dag var en leg. Vi kunne styre med en minister, men du siger nej. Mette, jeg siger det. Nu er alt det gode slut. Men selv en bro af nødløgn er forbudt. Jeg ser Mette, og så synes jeg, at hun siger: skal vi slås, skal vi slås, skal du have ministerbanko? Jeg er bare kæmper, jeg er ikke bøffer, nej. Gale kvinde, gale kvinde, gale kvinde, gale kvinde, gale kvinde, giv mig ro. Jeg er bare kontorchef, jeg vil gerne skånes. Han er embedsmand med lidt for byråkrati. Noget spørger ham om alt, han kan svare udenom. Vi har mål, vi skal nå, klip en hæl og tog. Nej, hun vil ikke lade os gå. Hun vil ikke lade os gå. Hun vil ikke lade os gå. Vil ikke lade os gå. Aldrig lade os gå. Aldrig gå. Hun er simpelthen så rå. Mette pige, mellem lidt og Marit. Hun elsker dog, hun kan skælde embedsmændene ud. Skæld ud, skæld ud. Okay, venner, nu kan det være nok. Departementschef Mogensen, vil de være så venlig og give den gas? Så er det slut med at skrigeskinken, hun går berserk. Bliver væk fra vores elskede embedsværk. Åh, minister, dit liv bliver tristere. Vi smadrer dig nu, vi smadrer dig sgu nu og her. Embedsmandsed. Nogle ting er vigtige, andre er det ikke. Hvis du er forsigtig, bliver løgnen rigtig til sidst.